Jeg bliver også på tykke fra Man bliver ikke tyk, hvis man spiser en gang imellem. Hvis man spiser for meget af det. Jeg bliver alligevel tyk af det. Sød. Smuk. Du bliver tæt, det her. Det kommer lige. Prøv at sige ja. Ja. Nej. Jeg vil have et billede af Sarah, gad du med at tage et billede? Jo, jeg har masser af billeder derhjemme. Dengang jeg var lille, så var jeg helt... Men det var der ikke mange, der gad have. Der er ikke mange, der gad have sådan. Hun kan godt gemme lidt til de voksne. Leiter eller fritidshjem. Tuta. Sarah.